Hej og velkommen til Alkadon CommScope webinar. Vi vil lige starte med at høre, om lyden er okay hos jer derude, om I vil svare i chatten. Det er super, der er nogen, der bekræfter. Jamen i dag temaet det er vælg de rette komponenter til dine fiberinstallationer og optimere jeres totale omkostninger. Vi kører på. Jamen, jeg hedder Morten Strømand fra Alkadon Danmark. Jeg har arbejdet med fiberoptiske netværk og løsninger, især inden for FTTX, de seneste 12 år. Agendaen for i dag, en kort intro til Alkadon og CommScope. Så vil John fortælle om hvordan man vælger de rette fiberløsninger fra start. Vi opsummerer med de 3 vigtigste takeaways, efterfulgt af mulighed for spørgsmål og svar. Stil endelig spørgsmål i løbet af webinaret. Vi adresserer det til sidst. Så vil der til sidst være mulighed for at modtage en lille gave, og det kommer vi til sidst. Alkadon Danmark er en value-added distributør, som er en del af Alkadon-gruppen, en svensk koncern, som er til stede i 8 europæiske lande, primært Nordeuropa og UK. Vi har leveret produkter og løsninger til netværksinfrastruktur siden 1988, og vi bestræber os efter at være jeres tekniske partner og distributør. Vi arbejder tæt sammen med førende brands og producenter, herunder CommScope, og produktbrands som Sistimax og Propel. Nu vil jeg give ordet videre til dig, John. Tak. Ja. Velkommen. Jeg kan se, at der er flere, der melder sig på efterhånden, så vi kan jo lige tage en introduktion af mig selv. Jeg har arbejdet med fiberoptiske netværk i næsten 30 år. Det er snart måske 29. Med udgangspunkt i Danmark og også mere og mere nordisk. Vi har samarbejdet blandt andet med Alkadon, og det har vi egentlig haft i Danmark i godt 20 år, med fokus på fiber til hjemmet markedet. Så præsentationen i dag bliver et spørgsmål om at vise måske nogle kendte produkter for jer, men også noget nyt og noget kommende, og så tage nogle udfordringer op, som vi ser og har lært fra rundt i Danmark, men også i Europa, og beskrive nogle løsninger og tekniske detaljer bag det. Så velkommen til. Og der kommer flere til, kan jeg se. Vi har lige et spørgsmål om dig, som vi gerne vil bruge lidt tid på. Jeg skal prøve at være stille imens, men det vil hjælpe os lidt til at rette præsentationen lidt mere specifikt og eventuelt materiale efterfølgende. Så brug venligst lige et få sekunder på at fortælle, hvad I arbejder med. Lukker den. Tak for det. Det hjælper os til at hjælpe jer. Så tak for det. Det vi vil kigge på her, kan man sige, vi starter lige uden for det, vi vil kalde en MDU eller etageejendom, ikke for at fokusere på det område, ikke for at glemme det andet, men man kan sige, det er det, der er fokuset i dag. Og fra det kan man sige, der kan man tilslutte et kabel udefra på forskellige vis, men vi taler lidt om vores muffer. Der er sikkert flere, der allerede kender flere mufferne som sådan, vores FIST-muffer især, men tager lige en opristning af. Der er også noget, måske et produkt, som nogen ikke kender. Fra det går vi til Buddyboxe, som jo er anvendt i mange, mange år, og i samarbejde med Alkadon jo er lavet i mange konfigurationer. Primært gadeskabe kan også sidde direkte udendørs, men også brugt i indendørs bygninger, fordi det er også LSZH flame retardant materiale. Så det tager vi lidt kort om, især konfigurerede løsninger. Så er der et helt nyt produktprogram, vi kalder iFEP. Jeg ved godt, vi finder på nogle sjove navne, som kan være svære at forstå, men det har faktisk en betydning. Så det er en indendørs spiseboks. Jeg kommer nærmere ind på detaljerne med den, så det er en af fokusområderne i dag, hvilke problemer og udfordringer det løser. Så er der et nyt, det er snart kommende, for det kommer i starten af næste år, hvor IFEP den er introduceret. Det er retractable cable eller riser kabel på godt dansk, men det vil sige, det er jo en kabelkonstruktion, nogen sikkert har set eller arbejdet med, mere en rørkonstruktion, hvor man kan trække fiberne ned fra etagen over og splice på et punkt, eller føre fiberen ind til slutkunder, brugt i etageejendommen, hvor der måske er lidt plads. Nu er det installeret. Udover det, så kan man på etagerne lave forskellige installationer fra det her kabel ind til selve lejligheden.
Så der er der forskellige kanalbokse, der er der en ny introducer, som vi kommer til starten af næste år, som er en lille, lang, smidig 4-fibers spiseboks til at kan sidde for eksempel i en lille kanal i opgangene til fordeling til 1, 2, 3, 4 ejendom eller lejligheder. Så den kommer vi ind og taler lidt om. Kabler, man kan sige, man kan lave, udover man laver det her Riser Retractable, så er der jo nogen, der trækker enkeltkabler. Det vil sige, det er lidt mere ligner PDS, men med 2 fiber fra kælder til lejlighed og splicer i begge ender. Så det findes der også på typisk 2 km tromler. Beskriver lidt mere om. Visse vil også lave fra den her spisekanalboks eller opgangen et prætermineret connectorbaseret løsning fra lejligheden inden, og så en pigtail-type ud, man spiser på. Sidst men ikke mindst, ikke fordi det er det store, der det er sådan lidt blandet, hvem bruger det, og hvem bruger det ikke. Det er vægudtag. Så der har vi lavet nogle optimeringer, altså hvis folk har set det her, er det ikke fordi det er et nyt produkt, men der er nogle optimeringer af nogle af løsningerne, som vi kommer lidt ind på. Så det var overordnet det, der ligesom er emnet for de næste 15-20 minutter. Og som Morten sagde, kommer spørgsmål undervejs, så skriv dem i chatten, så tager vi op og svarer på til sidst, så der kommer ikke til sådan at være afbrud imellem. Jeg taler derudad. Det tager vi op efterfølgende. Hvis vi kigger det, som mange sikkert kender, så er det vores fistmuffer, som efterhånden har været her i mange år. Så der er de runde fistmuffer med forskellige portkonfigurationer. Og man kan sige, en af de udfordringer, vi ser, det løser for installationer, er jo en sikker tætning, en sikker forsejling, adgang til enten varmekrymp og eller fleksibel gelforsejling, som er koldforsejling, som en del sikkert har set både på den runde og ovale port. Der er forskellige størrelser og spisekapaciteter. Så det er det, der ligesom er vigtigt, og en kontrolleret bøjningsradius for det, hvor man mere kan betragte det her som backbone eller feedernettet, hvor man skal sikre sin fiber, fordi hvis det er PON-netværk, så på hver fiber kan der jo være 32 eller 64 kunder, så det skal være sikkert både at arbejde med og håndtere, og også tæt. Så det er baseret på vores FIST-dosesystem, som I jo nok også kender fra Buddyboxene for eksempel, og andre produkter. Så det er det her kortsystem, som jeg forestiller mig, at mange har stødt på og kender til, så det bruger jeg ikke så meget tid på separat. En anden muffe, som er en nyere, den er ikke så ny mere, men især været Centraleuropa, den har løst den udfordring at komme til på baggrund af, at man kan have mere plads i bunden af indføringen, så det er sådan 2-del gelforsejling. Man kan egentlig også lægge blæserør ind i muffen, hvis man laver forsejlingen på den. Så der er mere plads at arbejde på flere forskellige drops. Den er nemmere bare at åbne og være på godt dansk wraparound i gelforsejlingerne. Men samme FIST-dosesystem, som I kender fra vores andre FIST-muffer. Så det er ikke sikkert, at det er alle, der har set den. Den har jo godt nok været her en del år. Og er der interesse for den, så sig endelig til, så kan man altid mødes og vise, hvordan det er. Hvis vi så tager Buddy-boksen kort, og selvfølgelig er der nogen, der ikke kender til den eller har spørgsmål, så grib endelig ud. Men det vil vise her lidt mere de konfigurationer, hvor den er brugt, og man kan sige, at de udfordringer, den løste fra det kom frem, var jo at være i forskellige størrelser, være fleksibel i splicet indgang og adgang og drop og en forsejling, hvor den kunne sidde i gadeskab, og så håndtere flere fibertyper. Og det her kvejl, som vi viser her, som er fra en installation, nogen kan sikkert se, hvem kunden har været her, der har fået installationen lavet. Men det er for eksempel med et kvejl rundt om en Buddybox, der sidder i et gadeskab. Og det er det, Buddyboxen er fleksibel til. Den kan sidde direkte udendørs, den kan sidde i gadeskab, og den kan også sidde indendørs, for den er LSZH. Der er andre konfigurationer med rør på, hvis man skal føre EPFU-fiber ind for eksempel, eller andre drop. Så det er noget, vi laver samarbejde med Alcadons produktion og logistik, at det er løsninger, som så er færdigt konfigureret til at komme ud i alle mulige andre konfigurationer. Hvis det er her, hvor det er rigtig mange blæsefiber med rørovergang, som også er et kvejl i et gadeskab, så er det for det her fiber grow-out, som er et fænomen, der er set og stadigvæk kan ses på især EPFU blæsefiber. Så der håndterer den bevægelse, der kan være på de her blæsefiber i forskellige af Buddy-størrelserne. Det kan også være PON med connector, det vil sige, der sidder en 1-16, 1-32 split, eller op til 3 styks 1-32 split i en boks med et patchpanel. Så kan man patche ind på kundens port, når de skal have service fra den splitter, som har en patchkabellængde, der passer hverken for lang eller for kort, og komme ind med sin fødefiber til splitteren. Man kommer ikke ind på det her punkt med selve kunderøren eller kundefiberen.
der vil man have en spiseboks længere i nettet. Den kan også sidde i kælderen, for eksempel i Budiboksen, til at være pondservice til en etageejendom, for eksempel, med 32, 64, 96 split, for eksempel. Hvis vi så tager lige for at komme til næste punkt, hvor vi går lidt dybere i etageejendom, så vil vi gerne også lige for at aktivere jer, spørge om følgende spørgsmål, hvis I lige kan bruge et par sekunder på det. Jeg tror, vi siger, at vi er nærmest os en del, der kommer lidt flere på, så jeg kan godt tale om det, jeg går videre til. Det er lidt at vise detaljerne om den her nye og kommende, eller nye boks, IFEP-boksen. Så igen er det Comscope Pro'et får det en familienavn, en produktfamilienavn, og det er IFEP, som står for Indoor Fiber Entrance Box. Og det er en fuld lanceret produktfamilie, som findes og er tilgængeligt. Den er baseret på Budi-formene, så der er nogle af de ting, I vil se og genkende. Så de 4 størrelser, der findes i Budi, findes også i IFEP, men der er selvfølgelig større forskel, som jeg kommer ind på. Og så er der faktisk lavet en ny størrelse imellem de 2 små, så der faktisk er 5 størrelser, som I kan se her. Så I vil genkende Budi-designet, kan man sige. I kan jo se lidt på, jeg træder ud af billedet, men I kan se, at det her det er boksen af den nye. Det er hvidt materiale, det er ikke UV-sikret, det har ikke samme slagfasthed, så det er for at spare materialekost og dermed slutproduktkost. Det er andet kassettesystem for at optimere nogle ting, også med bearbejdningen af den og håndteringen og øge spisekapaciteten. Det er noget, der ligner det, I kender, men de er selvhængende, så hængslet. Man kan få nogle markeringer på den. I den her boks, som er den nye størrelse, den der hedder 20 på beskrivelsen, der kan man faktisk vende det her inderelement, hvis man nu vil kabler ind i højre eller venstre side. Så her kan I se bunden med forsejlingen, den kommer lidt nærmere ind på, så skal jeg nok vise den igen. Men der er vigtige ting at sige på den. Der har vi set på de udfordringer og spørgsmål, vi har hørt fra markedet, ikke kun i Danmark, men at man arbejder mere ren indendørs. Man har måske pladsproblemer, så for samme spisekapacitet eller kundetilgang vil man gerne ned i størrelse. Og så er det selvfølgelig også installationstid og spare penge. Så den her er lavet med sigte på at være aflastning, som er indendørs, ikke være UV-materiale i, så den er billigere, og så forsimplet i forhold til montage og håndtering af fiber. Så det er de større forskelle. Den er stadigvæk LSZH, så går stadigvæk fint indendørs. Og er der spørgsmål, som sagt, og interesse senere, så er det jo noget, vi kan komme frem og vise eller mødes, hvor det passer. Så sig endelig til efterfølgende. Den her del ved jeg godt, der er meget tekst på, det er vores interne specifikation. Man kan sige, fra standarden, så er der faktisk ikke krav for det, der hedder indendørsinstallation om en IP54, men det er boksen lidt per design, når vi har taget det fra Budi-familien. Så er det kommet med. Det er et andet temperaturspænd, det er en anden slagfasthed, som er lavere, og det er ikke UV-stabilt materiale. Og så er det trækaflastning især, som er, hvad kan man sige, slækket på til at dække indendørs. Det er jo klart, når ikke der er temperaturbelastning, og det ikke er store kabler, 9692 udendørskabler, der er mere kraft i, så kan vi gå lavere ned i krav til trækaflastning. Så det er det, man kan spare tid på, og man også kan spare materiale i forsimplingen. Hvis man kigger på selve kortsystemet, så er det, hvad kan man sige, lidt sit eget. Det er en familie, som ligesom kommer til at brede sig ud, som er næste generation. Og SOSA-kassetterne skal nok leve i bedste velgående og kommer til at leve, jeg skulle til at sige alle evighed, det er måske ikke helt rigtigt, men i hvert fald er ikke nogen nervøs om, at der er noget, der udgår eller bliver anderledes for den del. Så det kan man trygt fortsætte i, men for de her IFEP-bokse, så er det nye kassettesystem med de fordele, der er. Det er en anden kompakt del. Vi kan spare den her metalramme. Nogle kalder måske vores UMS-sprog, hvor det er forankringen af kassetterne. Og så er der mere plads til orientering af for eksempel 900 my eller andre fibertyper, som for det her riser-kabel, hvor det er en lidt større kappe på det. Så det er nogle af de store forskelle. Der er flere detaljer, vi kan gå i, og det kan man vise og demonstrere for jer. Så er der aflastningsmæssigt er forsimplet og forenklet. I kan se selve forsejlingen i porten af IFEP-boksene er samme eller tilsvarende af Budi-boksene, men aflastningerne inde i er ikke de her metalbeslag, fordi det er ikke de samme kræfter, vi skal dække for i aflastningen, så de er også forenklet og forsimplet. Så det er en komponent, der går igennem på flere porte. Så det løser lidt, at det er hurtigt at installere, og det er nemmere at gå til. Også en bæredygtighed i den, at vi har taget metaldel ud af selve boksen.
Men det er ikke SOSA-kassetter, det skal I være opmærksom på. Men det er også lidt mere basisbestykninger med x antal kassetter og forsejlinger i, der er basen for den her til at splisse 12, 24, 48 x antal fiber, eller hvis man kommer over i de næste, som jeg viser om lidt med patch. Det vi har gjort nyt er denne her. Jeg havde den der lille forsejling, den lå her, sorry. Jeg håber I kan se mig stadigvæk. Det vi har gjort blandt andet på dropforsejlingen, det er som I ser her, der er 3 størrelser til de 5 størrelser bokse. Det er en til de 4, fordi den mindste er stadigvæk tilsvarende det var tidligere på den i510 størrelsen. Men der har vi så lavet det i forskellige lag, jeg ved ikke om I kan se her. Så der kan man skubbe kablet igennem, hvis det er et kabel, eller man kan slise det, så man kan lægge et kabel ned i. Og det er så lavdelt, inklusiv for aflastningen, som sidder på, som så også er en plastikdel. Og det giver det tilstrækkeligt aflastning indendørs, og fylder mindre. Fra hver de porte, hvis det er op til 7 mm som de her, så kan I se her, det er 16, 24 eller 32. Hvis man er under 3 mm drop, så kan man faktisk lægge 2 i hver. Det er klart, det bliver meget kompakt, så det skal man tænke over. Men den her boks er stadigvæk tænkt på samme bøjningsradiusbeskyttelse, som var det Buddy-boksen eller Fist-mufferne. Det vil sige 25-30 mm bøjningsradius for at sikre nettet med de her type kassetter. Man kan se, der er en lille detalje, man kan sætte farvemærker på, som ikke er det, man nødvendigvis skal eller vil, men det kan man. Så det er forsejlingerne, og flere af de andre vil I genkende. Der er det sådan en aflastning indvendigt fra Buddy-forsejlingen, der er anderledes. Findes som sagt også i prædetermineret, som vi kalder det, spise patch-versionerne med patchpanel og adapter og pigtails. Vi har ikke vist 50'eren herfra, fordi det giver en meget, meget høj connector-kapacitet. Så det er et spørgsmål, om der er nogen, der kommer til at bruge den, men den findes. Den anden udfordring, vi har set med det her, som jeg nævnte, var jo spørgsmålet om, også med connector, det kan også være spisekapaciteten, er som sagt plads og kost og tid, man arbejder i den. Så her har vi tænkt tanken om med spisekapacitet og connectoren, at fra til sammenligning Buddyen fra at have gået i den ene størrelse, så kan man gå en størrelse ned her med samme kapacitet. Så det vil spare man tid og penge og plads. Så det er et af målene. Igen kan vi gennemgå det i detaljer, hvis nogen har spørgsmål om det. Hvis I kigger sådan lidt sammenligning, jeg ved godt, der er meget tekst på en slide, men det er sådan oversigten. Lidt per design, fordi vi har taget Buddy-formene, så får vi en udskæring, som gør, at den faktisk har en IP54. Det har ikke været målet med i5'en, at den er samme IP-tæthedsgrad, men det har den. Det betyder ikke stadigvæk, at man kan sætte den udendørs eller i gadeskab. Det kan man ikke, fordi der er ikke UV-sikret materiale i. Det er ikke samme temperaturspekt, den ligger på. Det er ikke samme slagfasthed. Det er LSZH, så den kan sidde indendørs i i5'en. Det er ikke FIST-systemet, så man skal tænke sig over kassettesystemet, om man vil indføre den med, man kan kalde det specielt kassettesystem. Men som sagt, pris er det, man sparer på, både af hensyn til, at man kan gå ned i en mindre størrelse med samme kapacitet som fra en større Buddy for eksempel. Aflastningsmæssigt er det så også sat sådan, at det er lavere, så det gør det enklere og billigere, også hurtigt at arbejde med. Men det betyder også, at man kan ikke have et kæmpe kvejl af store kabler på, og så flytte rundt, som man kan med Buddy-boksen, for eksempel ude i et gadeskab eller et andet punkt. Fordi den aflastning er ikke lavet til det. Den er lavet til et indendørs stabilt miljø, som vil være typisk 5-10-15-20 grader eller mere, og trækaflastning er sikret til det. Så det skal man være opmærksom på. Ja, skal vi tage en lille tår vand? Jeg gør i hvert fald her. Yes. Selve kablet er der egentlig kort om, fordi det er sikkert nogen, der har arbejdet med det og kender til den, ved jo udmærket, hvad det består af, men det er ligesom, jeg kalder det lidt mere en rørkonstruktion end en kabelkonstruktion. Man skal selvfølgelig være CPR-rated til at være LSZH, men 12, 24, 48 fibers vil det være det typiske niveau, man kører i, og så kan der være en fiber per unit eller 2. Der vil man så kunne åbne på etagen under, og så trække fiberen tilbage, hvis den er klippet, for eksempel etagen over, så kan man trække x antal meter tilbage til det punkt, man nu vil splice på. Så det er egentlig en produktfamilie, som vi vil introducere i starten af næste år, eller man kan sige nærmest genintroducere, fordi det har været der før. Så det kan man også spørge mere om, hvis man har nogle specifikke sager eller spørgsmål med det. Eksemplet vist her i en spiseboks er, at man kan lave det her vinduessnit, så det vil man gøre på etagen over og klippe den grønne og den røde på etagen over, og så kan man trække den grønne og røde fiber ned til den etage, man nu laver den her spisning på. Så den her spiseboks kommer jeg nærmere ind på.
Hvis man kigger på etagerne, er der jo nogle udfordringer for nogle steder om den plads, man har eller kan få lov at bruge af dem, der ejer bygningen. Så det vil ofte være nede i små kanaler, man fører i siden. Det kan være nogle skakter eller små skakter, hvor der er lidt plads. Ikke så ofte i København eller andre større byer i Danmark ses det, men det er en mulighed. Men der skal man gerne ned på lille plads. Det man skal være opmærksom på, det er, at man kan sætte forskellige bokse alt efter størrelsen. Og vi har en, som vi ny kommende næste år, en lille, slank, simpel spiseboks. Vi har set andre løsninger i nettet, hvor man ser, at man går ned og laver for småt, og man får nogle udfordringer med det, man står med. Selvom det er småt, og der kun er 2 eller 4 kunder på, så er der stadig nogle ting, man skal være opmærksom på, at man ikke får udfordringer på for eksempel levetiden af fiberen, eller den bøjningsradius, man arbejder på. Og den tid, man bruger på det her punkt, skal det være sådan, at der er en fleksibilitet, som vi for eksempel også har i vores andre kassetter, at man kan, hvis man knækker en fiber, hvor man skal splisse, at man ikke skal have et helt kvejl tilbage. Men man skal være opmærksom på, at det her det er designet både til A1 og A2 fiber, ikke G652D. Men selv for de fiber, hvor de ikke er så bøjningssensitive, skal man være opmærksom på, hvordan man belaster det. Fordi det er ikke bare bøjningsradius og tab A1, det er også bøjningsradius og længde af den fiber, man opbevarer, der også efter standarderne sat til at være målt til, at man skal være opmærksom på. Jeg ved godt, der sker en masse på den her slide, så det er måske ikke sådan, at I skal sidde og læse den fra top til bund. Men det, der kan være smart at tænke, det er, at det er per design, som vi tænker det, at det er per design, det er sikret, at du får en levetid af din fiber, som du vil forvente til, at den ligger opbevaret i en bøjningsradius, som er sikret. Ikke bare for tabet dag 1, hvor du tester den, men også for en levetid på 20 år. Så derfor vil jeg have nogle designkriterier, som vi var inde på før. Og det kan vi jo bøje rundt omkring de 15 mm, hvor vi så her siger, der har vi en dimension på 28, så det er jo så at sige, det er cirka 14 mm bøjningsradius. Men det vil at sikre, at selv på A1-fiber eller over A2-fiber, er levetiden også garanteret på den her installation og kontrolleret per design. Ja. Der er jo visse, der vælger, at de går mere basis, som jeg vil kalde lidt at ligne en PDS-koberinstallation. Man har en boks i kælderen, trækker et kabel fra kælderen op til lejligheden med 1 eller 2 fiber i. Den er ført som det er, så går der til hver lejlighed, går der for eksempel et 2-fiberkabel. Den er spidset i kælderen i en boks, og inde i lejligheden i en boks, enten udtag eller i bagvæggen er det aktiv udstyr, som der er en del, der gør. Det, der er specielt på den her delen, det er, at det er lidt mere solidt kabel, kan man sige, så det kan tåle lidt mere træk og belastning, fordi der trækker man måske mange på en gang. Det går måske nogle steder, hvor det er lidt mere udsat for tryk og træk. Det kan være gitterbakker eller andre installationsdele, ligger sammen med andre kabler. Det er også okay til at gå til i en rørføring og beskyttet ud til for eksempel en udendørsboks, som den I så det ene billede, hvor det kan 2-fiberkabel kommer fra inden fra etagen og går i et gadeskab udendørs til en buddyboks. Så det er indendørs-udendørs designet til at og så komme på trommen på 2 km for eksempel, når man trækker det derfra. Andre går lidt mere, som de siger, den anden del, for enten fra det her eller fra Riser Retractable, at man i en spisekanalboksen laver en prækonnekteret pigtail, så har man connectoren ind i lejligheden, skubber kablet ud og spiser på den. 2-fiber eller 1-fiber, det er meget varieret, og LC eller SC er også meget varieret. Og forskellige konfigurationer, om man er i meget lille kabel, som man skal passe mere på, eller det er 3 eller 4 mm patch eller pigtail, som man arbejder på. Det er sjældent, at vi ser, at det er med connector i begge ender, og så en connectorboks, i hvert fald i Danmark. Det ser vi i andre lande. Men der findes et forskellige typer af de her med SC eller LC. Oftest er det 1-fiber, men det kan også sagtens være, hvad man kalder en 2-fiberkabel, hvor den ene er konnekteret, og der så ligger en restfiber, en ekstra fiber til, hvis man knækker det undervejs. Udover det, så er der jo vægudtag. Jeg har ikke lovet mig selv ikke at sige, at det er religiøst eller religion, men man kan sige, at det er det for visse, og man sætter et vægudtag. Så nogen har det som skillepunkt, hvor de siger, at det er den faste installation, går til det her vægudtag, og det er det, der er fast og blivende, aldrig bliver rørt ved. Så går der et patchkabel over til det aktive udstyr. Og det har selvfølgelig sin fordel på, at næste gang man skal skifte sit aktive udstyr, så skal man ikke lave fiberinstallationen om. Det er også nogle ulemper i forhold til, at man har en boks og et patchkabel over til sit aktive udstyr.
Men hvis der er en eller anden omgang i, at man skifter sin aktive udstyr, jeg ved, det kan ligge mellem 4-5 år og så op til 10 år, men som hastigheder stiger, eller services stiger, så vil man skifte den, så skal man ikke på samme måde have en fibertekniker ud, så har man et patchkabel fra det her vægudtag over til sit aktive udstyr, og så kan routeren sidde på bagkant af det. Så det er der lidt, jeg vil næsten sige 50-50 i Danmark, der er nogen, der vælger det, og nogen diskuterer at indføre det, men der har vi videreudviklet, det er en vægudtag, vi har haft længe, hvor vi har optimeret på nogle elementer, og vi har gjort det mere aggressivt på prisen med prækonfigureret, for eksempel LC eller SC, adapter og pigtails som et sæt. Vi kan med en vis volumen også på mærket labelen, der sidder der, have noget print, som man har for eksempel firmanavn på, hvor man vil det på den, der sidder fronten. Men et simpelt enkelt, hvidt, ret fladt fiberudtag, men stadigvæk designet for at sikre, at man ikke får udfordringer på bøjningsradius og håndteringen af fiberen og kapaciteten med at splisse. Det var sådan set præsentation af produkter/løsninger og lidt om de udfordringer, man ser. Det kan vi prøve at se, om der kommer spørgsmål ind, så tager vi dem op efterfølgende. Jeg vil gerne lige summere op ret hurtigt, men stadigvæk med tid til at gå igennem. 3 vigtige punkter, som vi har set i læringen fra de løsninger og kunder, ikke kun fra Danmark, men det er lidt det her, hvor man kommer ud til slutkunden, hvor man har etageejendommen, og man laver nogle med flere hundrede eller tusinder af ejendomme. Det giver lidt sig selv, men man kan godt sige, at man skal lave noget småt, men hvis det øger installationstiden, så er det man har sparet på komponenterne, det har man spildt på tiden, man bruger derud fra. Og det er noget simpelt enkelt, som jeg siger, med og ud af holdbarheden og levetiden af fiberen, så er det jo også håndteringen af for eksempel kvejl, at der kan være tilpas mængde, og man kan håndtere det fleksibelt ved omsplitsninger, som kan være nødvendigt. Så det skal være installationsvenligt. Det er et sigte for vores design af, hvad vi laver. Bøjningsradius, som sagt, man kan godt gå på A2-fiber, det er der mange, der gør, og så tænker de, så kan jeg bare bøje der ud af i masser af punkter og hjørner og kanter og lang længde. Men det er faktisk ikke rigtigt. Det er ikke sikkert, at man opdager tabet ved målingen ved første dag, men det kan man også gøre. Så der skal ikke så meget til, hvis det er en bestemt stress. Så selvom nogle fiberleverandører, som ren fiberen vil sige, det tåler ned til meget lav bøjningsradius, så skal man være forsigtig stadigvæk. Og det bedste at sikre sig, det er at gøre det ved indtænkt i produktet, så det er en designregel, der ligger. Så man siger, at man næsten ikke kan fejle på bøjningsradius. Sidst men ikke mindst, så er det jo lidt den her, det kan blive lidt en kliché, når man skriver, men man skal tænke samlet kost. Det vi gerne gør i samarbejde med Alkadon er at kigge løsninger, hvor det har en sammenhæng, og det kan også være med hensyn til garanti på fra A til B. Vi har jo ikke det aktive udstyr, men se, der er en sammenhæng på, hvor man taler om, at sætte de ting sammen, så har man sikret både med hensyn til bøjningsradius og installation, og sikret, at der er en sammenhæng på løsningen fiber mod spisebokse for eksempel. Så lidt en kliché, men tænk samlet kost, det er det, vi tænker ud fra med at lave løsninger. Igen med målet om, at man til etageejendommen, der er det indendørs, så kravene er anderledes, så det kan sagtens være billigere stadigvæk, men også at tænke sig om. Ja. Super. Mange tak, John. Det var spændende, relevant. Vi har nu tid til at gennemgå nogle af de spørgsmål, der er kommet ind. Og jeg læser op. Ja. Der er kommet et her fra Hans. Findes der noget mindre end Budi S, som kan håndtere EPFU grow-out? Kort svar nej. Og man kan sige, det kan jo lidt kvalificeres ved noget test eller gennemgang af, hvilke type installation er det, for det kommer også an på, hvor er det henne. Er det meget høj etageejendom, er det fra inde til ude, eller er det et stort kvejl, der ligger i nærheden? Så har vi jo set på det ved test, ved vi, at det kan svinge og være 16-18 mm fiber grow-out. Det er klart, at i en lille boks kan man ikke håndtere det. Men det er et punkt, vi kan tage op specifikt, hvis man sidder med en løsning, hvor man har rør og fiber, og hvor er det? Tak. Velkommen. Så vi får et spørgsmål her. Hvornår kan vi købe iFab? Jamen det er fuldt tilgængeligt nu og lanceret, så det kan man sige, at Alkadon kan købe det, og så er det klart til at levere, hvis man har spørgsmål, kan man sige. Det er måske svært lige at nå op til jul, men før jul eller starten af januar. Så portføljen er fuldt lanceret. Super. Det er sådan, vi vil lave en lagerprofil og have nogle varer på lager, ud fra de rette konfigurationer, som vi vil tage i dialog med de kunder, vi har. Ja. Og man kan sige lidt den sammenhæng fra det, der er jo også andre spørgsmål, men det
det bliver lidt mindre konfigureret i forhold til det der, som jeg også siger her på blæsefiber, fordi det er det EPFU-fiberen og blæse fiber go-out er testet og valideret i Buddyboxe for eksempel, men er det indendørs installationer og Spicer Connect, og så er det mere direkte til IFEP. John, det lyder relevant for os med IFEP, men hvornår skal jeg vælge IFEP frem for Buddy? Okay, godt spørgsmål. Meget simpelt vil jeg sige det sådan, at hvis det er 80-90% eller deromkring i de installationer, du laver i gadeskab eller udendørs og bruger Buddy i forvejen, så skal man lige vurdere, om det kan svare sig på den sidste del og indføre IFEP som et ekstra lagernummer, som bruges til den del, hvis det er et lille antal. Så det kan man opveje på den del. Men ellers så er det korte svar er, at Buddyboxen går jo både til direkte udendørs i gadeskab, til blæsefiber, EPFU og fiber go-out, men også indendørs. IFEP'en er specifikt til at kunne komme ned i størrelse for eksempel, eller ren indendørs installationer. Så hvis man starter fra det, og ren indendørs, og skal spare plads, og også spare penge, en billigere boks, så kan man vælge IFEP. Så det meget kort svar er IFEP indendørs, Buddy udendørs, og kan indendørs. Tak. Et spørgsmål mere her. Kan I anbefale en tommelfingerregel til bøjningsradius i boksen? Ja. Vi har nogle designregler, så nok lader med at bruge lang tid på at fortælle og forklare. Hvis vi går tilbage i nettet, backbone, core-netværk, så vil vi typisk have en bøjningsradius på 30 mm. Vi kan gå til den på 25 mm i produkterne, fordi det er også et spørgsmål om levetid og holdbarhed af fiberen og håndtering. Kommer du dybere og dybere i nettet ud i access-delen, og hvor man tilslutter kunder, så går vi ned til at have den designregel, der kan hedde måske 10, men typisk 15 mm i for eksempel vægudtag og bokse, for især at sikre levetiden. Så selvom bøjningsradiusen af for eksempel A2-fiber vil klare sig i mindre bøjningsradius fra det, der er oplyst, så vil vi se, at levetiden kan stresse fiberen, så levetiden falder, hvis man går mindre. Så i hjemmene, i etagerne tæt på kunden med 1 eller 2 eller 4 kunder, der er det groft set 15 mm plus minus, og længere dybere i nettet er det 20, 25 eller 30 mm, hvis man går ned til. Så det er jeg ved ikke, hvor kort svar det var, men i hvert fald svar. Sidste spørgsmål her. Er det muligt at modtage nogle af PowerPoint-slidesene? Og ja. Der tænker jeg, at vi sender rundt her efterfølgende. Både link til webinaret og slidesene fra dagens webinar. Og sige endelig til, hvis I ser, at der er noget interessant at høre og se mere om. Der er i Alkadon demorum, og vi har produkter, vi kan komme og vise og gennemgå og diskutere. Så det er bare række ud og sige til. Ja, det var hvad vi nåede i dag. Kort efter, at vi runder af her, så vil der på skærmen komme en lille formular frem, som I kan udfylde, hvis I vil modtage en ekstra lille julegave fra os. Så tusind tak, fordi I valgte at bruge lidt af jeres formiddag sammen med os, og have en rigtig god dag. Tak. Tak for nu.